dag er det Victors fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gave for, som han ønskede sig i år. Med dejlig chokolade og kager til. Godmorgen, Victor. Godmorgen, skat. Er du vågen? Er du vågen? Kan du se, hvad vi har med? Er det Victors fødselsdag? Bliver Victor 2 år? Ja. Bliver Victor 2 år? Ja, bare det kom er og det. se. Skal vi have gaver? Ja. Ej. Se en fin en. En bolle med lys i. Nej. Jeg skal puste. Kan du puste? Prøv at tage sutten ud af munden. Igen. Ja, hvor er du dygtig. Ja, mere. Men der er ikke mere nu. Ja, jeg tror, den er varm. Det var ikke så godt, Victor. Hva? Røg lyset ned i sengen nu? Det var godt, du har pustet ud, hva'? Ja. Nå, var det en fin? Prøv at lægge den her op på tallerkenen, så tager mor den, så putter vi lige lade på, ikke også? Ja, du skal lige have marmelade på. Og smør? Ja, okay. Ja, den kan ligge der sammen med bamse og kylling. Ja, det er fint. Ja. Den her morgenmad nu?